side til dette foredrag om reinkarnation på basis af Martinus' verdensbillede. Det er mit favoritemne, eller i hvert fald et af mine favoritemner. Jeg synes, det er så dejligt positivt at fortælle om reinkarnation. Og på en måde så er det også et rigtigt forårsemne, ikke sandt? Fordi nu skal vi jo snart opleve, blomsterne kommer op igen, og bladene folder sig ud og så videre. Det er jo hele naturen, der kommer i genfødsel. Og reinkarnation, det handler netop også om, at menneskene ikke bare fødes én gang, men at vi fødes mange gange. Som sagt, så er det jo et led i Martinus' verdensbillede, og Martinus ser vi et billede af her, sådan som han så ud engang. Nu er han jo ikke på dette plan mere. Han døde jo i 1990, og havde haft et langt liv fra 1890. Skal det være rigtigt? Og det bliver ved med at strømme ind. Ja, skynd dig lidt. Kom hen og find plads. Martinus var jo filosof og tænker, og skabte i løbet af sit liv et fantastisk verdensbillede, kolossalt inspirerende og meget, meget positivt verdensbillede, der jo blandt andet handler om, at alle levende væsener udvikler sig, og det gør vi også, og at denne udvikling, den følger en plan, nemlig den, at vi er på vej mod at blive rigtige mennesker, og det vil sige mennesker, som er fyldt med kærlighed og viden og socialt engagement og alle mulige gode evner, men først og fremmest dette med kærlighed. Og det vil engang føre frem til, at vi faktisk får en helt ny bevidsthedstilstand, som man kalder for kosmisk bevidsthed. Bevidsthedstilstand, hvor man vil opleve, at man er et fantastisk lykkeligt menneske, og at som sagt har en umådelig kærlighed til alle sine omgivelser, og også føler, at der strømmer en umådelig kærlighed fra universet imod en. Denne fremtidige tilstand kaldte Martinus for kosmisk bevidsthed, og han fortalte, at når den tid kommer, så vil man være i stand til, så vil man have fået en ny evne til selv at kunne se, hvordan det hele hænger sammen. Altså se de virkelige åndelige love, som eksisterer. Og dermed blandt andet også kunne opleve, at reinkarnation er en kendsgerning. Og det var lige det præcis det, Martinus selv havde oplevet. Reinkarnation, det var ikke noget, han havde spekuleret sig til, men det var noget, han direkte havde oplevet. Og det kan jeg beskrive på den måde, jeg kan citere noget, der står i begyndelsen af hans hovedværk, der jo hedder Livets Bog. Og der skriver Martinus sådan her: "Jeg så, at jeg var et udødeligt væsen, hvor der alle andre væsener i tilværelsen var evige realiteter, der ligesom jeg selv havde en uendelig kæde af tidligere oplevede liv bag sig. At vi alle var udviklet fra lave, primitive former for tilværelse til vort nuværende stadium, og at dette kun var et midlertidigt led i denne udviklingsskala, og at vi således var på vej fremad mod gigantisk høje former for tilværelsesplaner i det fjerne." Så når Martinus argumenterer og forklarer om reinkarnation, så er det altså ikke for at overbevise sig selv, fordi han kunne selv direkte erkende med denne kosmiske bevidsthed, at reinkarnation er en realitet. Nej, det var faktisk for at udnytte vores spæde intuition. Se, intuition, det er den energi, som indgår som den væsentligste faktor i den kosmiske bevidsthed, som vi skal få en gang. Men intuitionen, den er jo allerede begyndt så småt at pible frem blandt menneskene i dag. Og ved sin måde at beskrive livet på og naturen og så videre og forklare om reinkarnation, der prøver Martinus ligesom at stimulere vores intuition, således at vi også kan komme til rent intellektuelt, intuitivt, at se, at intuition, det er faktisk den rigtige løsning på udviklingsproblematikken. Nu er der også andre, der har beskæftiget sig med reinkarnation. Og der er nogen, der har gjort det på en måde, der er mere i overensstemmelse med traditionel videnskab. Og jeg vil lige her i begyndelsen nævne sådan to andre metoder. Så er det ligesom overstået, så er vi klar det kapitel, og så kan vi vende tilbage til Martinus' måde at argumentere på. Og den første metode, jeg vil nævne, det er den, som Jan Stevenson, en amerikansk psykiater, har benyttet i 60'erne
og også siden da. Han gjorde det til sit speciale at opsøge små børn, som helt spontant fortalte om, at de havde oplevet før, at de havde levet før, at de havde haft en anden mor og far og levet et andet sted og kendte andre mennesker osv. Hver gang han hørte om sådan et tilfælde, så tog han til det pågældende sted og interviewede barnet og fik så mange oplysninger, som det var muligt, om hvordan forholdene havde været der, hvor barnet havde levet før osv. Og bagefter, så han interviewede selvfølgelig også forældrene, og bagefter så tog han til det sted, hvor barnet foregav at have levet tidligere. Og så prøvede han at tjekke alle de ting, som barnet havde fortalt om. Og det viste sig, at det var en meget stor procent af de ting, barnet fortalte om, som kunne bekræftes på den måde. Og han undersøgte mange, mange, mange børn. Det hans første bog, den handler om 20 tilfælde. Og den kom naturligvis ud på amerikansk, men, og det var i 66, men i 70 der kom den også ud på dansk. Og det er den bog, jeg står med her, der hedder 20 tilfælde, der tyder på reinkarnation. Den udkom i 1970. Se, han arbejdede på den klassiske, videnskabelige metode, i det han jo så at sige lavede hele protokoller over alt, hvad børnene fortalte, og fik det bekræftet og underskrevet og så videre af forældrene, og så undersøgte han bagefter, om det passede. Og siden da, der har han undersøgt hundredvis, ja, det er måske endda vist nok over 1000, og for ganske nylig har jeg hørt, at han har udgivet sådanne to murstens rapporter om hundredvis af tilfælde. Hvordan, jeg har netop set den for nylig. Meget, meget spændende, men jeg har slet ikke læst den igennem, naturligvis, det er klart. Men det er bare for at nævne, at der er altså der har været en forskning i gang i mange år, som helt klart taler for, at reinkarnation er en realitet. Så er der en anden metode, som nogle mennesker har brugt, som nogen vil måske synes er lidt mere inspirerende, og i hvert tilfælde så er det en metode, som meget hurtigt kan give mennesker en overbevisning om, at de har levet før. Det er nemlig gennem hypnosemetoden. Man har jo den erfaring, at gennem hypnose, der kan man hypnotisere mennesker tilbage, for eksempel tilbage til barndommen, men også længere tilbage, og går man tilstrækkeligt langt tilbage i den hypnotiske regression, så kommer man tilbage til noget, der giver indtryk af at være vedkommendes tidligere liv. Et sådan menneske, der bliver hypnotiseret tilbage, det ser ligesom på en filmstrimmel, fuldstændig lige så klart, som var det på en film. Der ser det altså nogle scenerier, nogle begivenheder, så tydeligt og så klart, så at det må få indtryk af, at det er faktisk noget, det selv har oplevet i tidligere liv. Der er bare det ved det, at den metode ser ud til ikke at være helt så pålidelig. Og der vil jeg så lige i parentes bemærke sige, at Jan Stevenson, han har også prøvet hypnosemetoden, og han har netop ikke fundet den tilstrækkeligt pålidelig. En svensk læge og specialist i okkultisme gennem mange, mange år, som hed John Björkheim, han havde også hypnotiseret hundredvis af mennesker og lavet disse hypnotiske regressioner. Han følte sig heller ikke overbevist om, eller altså, han var ret sikker på, at det i hvert fald ikke i alle tilfælde var de pågældende menneskers eget tidligere liv, man har fået forbindelse med. Og han beskriver blandt andet et enkelt tilfælde, som jeg synes er meget talende, og det vil jeg så give videre til jer. Det drejer sig om en ung dame, som blandt andet gik til spil hos en aldrende spillelærer, som var enkemand. Hans kone var død for nylig. Denne unge dame, hun går til sådan en hypnotisk regressionsproces en dag, og får en fantastisk oplevelse af noget, af en begivenhedsrække, der ser ud til at være en beskrivelse af hendes tidligere liv. Hun er meget optaget af det, og føler sig også meget overbevist om, at det er sådan. Indtil hun en dag, hvor hun er hos sin spillelærer, begejstret fortæller ham om, hvad det er, hun har oplevet. Og han sidder og lytter, og bliver mere og mere målløs. Og da hun er færdig med sin beretning, der siger han til hende, ved du hvad, det du har fortalt mig, det er faktisk hele min afdøde kones liv.
Og så det var jo en helt anden historie, ikke sandt? Hvordan kan man nu få det til at hænge sammen? Nå ja, kort fortalt, så kan man jo forestille sig, Martinus forklarer jo, at fordi man altså dør, så er det jo ikke rigtigt, at man dør. Man går over på det åndelige plan. Og man er faktisk i en periode stadigvæk i nærheden af sine kære her på det fysiske plan. Man må altså, kan altså forestille sig, at hans kone stadigvæk har været i nærheden af ham, i nærheden af hans aura, og da den unge dame jo også kommer der, og da hun så en dag lader sig hypnotisere, ja, så er det så at sige hendes mulighed for, fra det åndelige plan, at komme igennem, ja, han har sagt med sit budskab. Det blev jo nemlig på en måde et budskab, for efter at hendes mand havde fået det der at vide, der kunne han jo ikke tvivle på, at hun faktisk levede videre, selvom hun var død. Altså et eksempel, som understreger, at hypnosemetoden, den er ikke helt sikker. Derfor kan det godt være, at der er tilfælde, der er rigtige, men man kan ikke være sikker på det under alle omstændigheder. Og så tilbage til Martinus. Nu har vi lige have teknikken klar igen. Jeg holder lige den her. Det er for højt. Bestemt ikke. Vi prøver en gang til. Nu vender vi så tilbage til Martinus' metode, og det er jo så en helt anden. Som sagt, så appellerer han jo til vores intuition, og det han så blandt andet fortæller om, og henleder vores opmærksomhed på, det er jo dette, at hvis mennesker kun har et liv, så er tilværelsen jo forfærdelig uretfærdig. Vi ser jo nemlig, hvorledes menneskens tilværelse er utrolig forskellige vilkår. Og ser vi på udviklingsstigen, den udviklingsstige, som vi ser i naturen, hvor alt liv jo har udviklet sig fra ganske primitive former over mere og mere komplicerede og hensigtsmæssige legemsformer, og så altså helt frem til altså det stadium, vi befinder os på som menneske og med en menneskelig organisme, der kan vi jo se, at de vilkår, som de levende væsener har levet på under denne udvikling, de er uhyre forskellige. Vi har jo for eksempel engang været primitive stenaldermennesker. Tænk, at vi har levet på et stadium, hvor vi i den grad har været afhængige af naturen, og hvor vi har måttet slide og slæbe og har haft vanskeligt ved at få den daglige føde, og hele tiden vandre i fare for at blive overfaldet af fjender osv. Og så sammenlignet med i dag, for eksempel vores tilværelse, som vi har her i dag, en dejlig, komfortabel luksustilværelse, må man nok sige, hvor vi har elektrisk lys, og vi har varme i husen, og vi har bad og køkken, og vi har det hele, ikke sandt? Det er jo nogle kolossalt forskelle i livsvilkår. Og hvis det er sådan, at man kun har et liv, jamen så betyder det jo, når man ser på udviklingsstigen, så betyder det jo, at så får man faktisk kun lejlighed til at opleve tilværelsen, sådan som den former sig, med de vilkår, hvorunder den former sig, på det trin, som man er født på. Lad os nu sige, at man er fisk i denne udviklingsstige, jamen så kan man få lejlighed til at opleve livet som fisk. Lad os sige, at man er et neandertalmenneske. Nå ja, så får man kun lejlighed til at opleve dette ene liv som neandertalmenneske, eller som stenaldermenneske, eller altså som moderne menneske, sådan som vi er i dag. Det er utrolig forskellige vilkår. Men vi kan også bare holde os til vores egen tid, og der kan vi også se meget forskellige vilkår. Tænk, hvor stor forskel der er på netop, om vi lever i et dejligt, fredeligt land, som vi har her, med i Danmark med vores behagelige, komfortable tilværelse, i modsætning til, hvis vi levede i Indien, for eksempel, hvor et fattigt menneske, der var overladt til at leve på gaden og ikke vidste, om man fik dagens mad, eller om man var et gadebarn i Sydamerika. Også i dag er der utrolig forskellige vilkår for de enkelte mennesker. Og så kan vi da endelig også nøjes med at betragte mennesker her hos os, altså i vores kreds her i Danmark, der er jo også en stor forskel. Selvom vi lever i et sådan dejligt land, så er der jo mennesker, der bliver født med medfødte sygdomme, for eksempel. Måske sklerose, eller spastisk lammelse, eller psykisk udviklingshemmede, ikke sandt? Og det er jo en helt anden form for tilværelse. Mennesker, der dør som børn,
Eller måske dør under fødslen. Ja, måske dør før de bliver født, som et foster. Hvad er det for et liv, man så der har fået? Altså i forhold til, til andre, som måske har nogle dejlige forældre, gode forhold at leve op under, god opdragelse, god uddannelse, har en sund organisme osv., får dejlige arbejder osv., for at virkelig få en plads her i samfundet. Det er jo en kolossal forskel på vilkårene for de enkelte mennesker. Og hvis man vil fastholde, eller man gerne vil tro på, at der virkelig er en guddommelig skaber bag det hele, der har de egenskaber, som vi kender fra den folkelige kristendom, altså at Gud er alkærlig og alvis og almægtig, så er det altså meget vanskeligt at få det bekræftet, når man ser på, hvor forskellige vilkår, altså menneskene henholdsvis i historiens forløb, og altså også i dag, lever under. Ud fra en etlivsopfattelse, der er man nødt til at sige, der findes ikke nogen retfærdighed i tilværelsen, og jeg kan ikke få øje på noget fornuftigt grundlag til at tro på, at der skulle være en almægtig og alkærlig skaber bag det hele. Det er jo sådan nogle ting, Martinus peger på, og hvor han så siger, at det er egentlig ikke en mærkelig tankegang, at de enkelte led i udviklingen, altså de enkelte organismer, lige meget om det er på fiskens stadium, eller det er på pattedyrenes, eller det er på menneskets stadium, de enkelte led, altså de enkelte organismer, og nu ser jeg så bort fra dem i vores samfund, som tilfældigvis lige nu er syge, men i al almindelighed, i normale tilfælde, er det ikke ejendommeligt, at den enkelte organisme, så at sige, strutter af hensigtsmæssighed og logik. Og det gør den jo, hvis vi er sunde og raske. Er det ikke genialt med vores ører? Er det ikke genialt med vores øjne, og med vores fordøjelsessystem, med vores lunger, osv., osv.? Det er alt sammen genialt. Det vil sige, siger Martinus, de enkelte led, de enkelte organismer, de er hver for sig, i sig selv, geniale. Men man tror åbenbart på, at helheden, det vil sige udviklingsstigen som sådan, den er ikke tilsvarende hensigtsmæssig. Den er sådan set meningsløs, fordi det må den jo være for den enkelte. Hvad kommer det fisken ved, at der 200 millioner år siden udvikler sig nogle mennesker, som har meget større kvalifikationer og kan få meget mere ud af livet? Hvad kommer det fisken ved? Det er den jo ikke noget begreb om. Eller hvad kom det neandertalmennesket med for 200.000 år siden, at vi i dag har det så godt og behageligt og så store muligheder, som vi har? Som Martinus siger, for de væsener, der er på et trin, der kan det jo kun have teoretisk interesse, at der er andre, der på et senere trin får det meget bedre. Det kan de jo ikke have glæde af. Ligesom vi jo i dag heller ikke kan have glæde af, hvis man altså tror på etlivstanken, at vi engang, for eksempel, lad os sige om 500 år, så har vi verdens forenede nationer, og så har vi virkelig fred på denne jord, overalt på denne jord. Hvad glæde kan vi have af det i dag? Det bliver jo kun en abstrakt foreteelse for os. Ja, vi kan glæde os over det for vores børnebørns vegne, naturligvis, og det kan vi også gøre i rigt mål. Men med for vores egen vedkommende, der må vi jo sige, at der er det jo kun noget abstrakt. Og i den forbindelse siger Martinus jo også, at det ikke er en mærkelig tankegang, at det skulle være sådan, at dem, der har levet i de meget vanskelige perioder i historien, og som har længtes efter nogle meget bedre former, de kommer ikke til at opleve det, for de dør, og de har kun et liv. Hvorimod dem, der kommer 500 år eller 1000 år efter, jamen de får nogle vidunderlige dejlige forhold, til trods for, at de aldrig ønskede det, for de har ikke været på det stadium, hvor de har sukket under de vanskelige forhold, og derfor ønskede det. Er det ikke mærkeligt? Hænger det sammen? Og det synes jeg nok, det må man give Martinus ret i. Nej, det hænger faktisk ikke sammen. Og det kan ikke hænge sammen, for det er heller ikke sådan, det er, forklarer Martinus. Naturligvis er der lige så stor logik i udviklingsstigen som helhed, som der er i det enkelte individs egen organisme. Og den logik, den giver sig udslag i, at det er det enkelte individs, hvad skal vi kalde det, ånd eller sjæl, som er med i hele processen, som via reinkarnationsprincippet bliver født igen og igen, og dermed får lejlighed til at følge udviklingen. Det enkelte individ har både været med under de vanskelige, og har fået det sure, om jeg så at sige, og får dermed også de søde stadier på det senere tidspunkt. Og så kommer tingene jo til at hænge sammen. Og siger han, man skal jo ikke undre sig over det forhold, at man må dø. Fordi det er jo da klart, at altså en organisme, det er jo ligesom en maskine.
Og der er jo ingen maskiner, der kan holde evigt. I hvert fald ingen biler, der kan holde evigt. Det kan vi da skrive under på. Men det kan den her maskine heller ikke. Det kan ikke holde evigt. På et tidspunkt, så er den slidt op, og så må den jo lide samme skæbne som andre maskiner. Så må den skrottes, og så må man have en ny. Ja, man reparerer selvfølgelig så langt. Det kan lade sig gøre, men til sidst, så kan det jo ikke lade sig gøre heller at reparere mere. Og så må det jo bare ud med den gamle, og så er der jo ingen anden udvej, end at man må have en ny. Og vi skal også lægge mærke til, at selvom kroppen den bliver slidt op, så er det jo ikke ånden, der bliver slidt op. Der er godt nok nogen aldrende mennesker, der bliver temmelig forkalket og ligesom går i stå, men der er jo lige så mange, der er lige så vågne og kvikke og interesserede og udviklingsinteresserede, når de er gamle, ikke sandt? Det er jo kun deres organisme, der ikke rigtig dur. Det er deres redskab, der ikke dur mere. Og derfor må der naturligvis være en ordning, der bevirker, at man kan få en ny. Nu er det jo ikke meningen, at vi her i aften skal tale om døden. Det er jo et andet foredrag. Men Martinus forklarer jo kort sagt, at når man går over på det åndelige plan, det er jo ligesom en lysverden, der får man lejlighed til at leve i nogle år og ligesom hvile ud fra de vanskelige forhold i det fysiske liv. Måske et halvt hundrede år eller sådan noget lignende, det kan være lidt forskelligt. Og så når man ligesom er parat til det, til at tage endnu et tag i livets skole, ja, så bliver man altså født igen. Og man har sine talenter med sig, altså alle de evner og interesser og den holdning og den moral, man har haft i sine tidligere liv, dem tager man naturligvis med sig. Og efterhånden, som man vokser op, så kommer de gradvis mere og mere til udfoldelse. Og det er jo noget, man skal lægge mærke til. Det er jo det samme menneske, forklarer Martinus. Naturligvis, det er mig, der lever videre i et nyt liv. Og det er mig, der har levet i et tidligere liv, selvom jeg ikke kan huske det. Nogle nok synes, at det er lidt af et brist, det, at man ikke kan huske tidligere liv. Hvis nu vi kunne huske tidligere liv, så var der ingen tvivl. Så var det jo klart, ikke sandt? Men det er der også god grund til, fortæller Martinus. Det hænger jo sammen med, at vi er jo en udvikling, hvor vi tidligere har været mere primitive og har gjort mere dårlige, ubehagelige, onde ting, end vi er i stand til nu. Og vi skal kun være glade for, at vi ikke kan huske, hvilke banditter og røvere vi har været i tidligere liv, og hvad vi eventuelt har gjort der. Et liv, det kan som have nok at sætte på en samvittighed af en af sig. Det skal man kun være glad for, at det behøver man ikke at tænke på. Men så kan man altså til gengæld heller ikke have den fordel, at man har en umiddelbart erindret viden om ens tidligere liv. Så det må man altså bruge sin forstand og sin vågnende intuition på, for at komme på sporet af. En anden måde for Martinus at argumentere på, det er at henvise til naturens kredsløbsprincip. I det han jo blandt andet siger, prøv at lægge mærke til, at alt er jo kredsløb i naturen. Reinkarnationsprincippet, det er jo beskrevet som et kredsløbsprincip, ikke sandt? At man vender tilbage, henholdsvis til den åndelige verden og til den fysiske verden igen og igen, i kredsløb. Og kredsløbsprincippet, forklarer Martinus, det er jo ikke noget særsyn. Det er jo ikke nogen undtagelse. Det er derimod det generelle i naturen. Det er, om man så må sige, naturens mest almindelige princip. Så det burde ikke kræve den større, helt store overbevisning at fortælle, forklare mennesker om, at reinkarnation er en realitet. Fordi det er jo bare et af naturens mange eksempler på kredsløs princip. Vi ser, hvordan døgnets kredsløb er dag og nat, der ikke ophører, ikke sandt? Og vi ser med årets kredsløb, med forår, sommer, efterår og vinter, og det bliver ved, så videre, så videre. Vi er jo ikke i tvivl om, at vi har foråret om en måneds tid. Det kan gå lidt langsommere, det kan gå lidt hurtigere, ikke sandt? Men vi kan jo se knopperne, ikke sandt? Allerede. Vi ved jo, det kommer, og vi kender jo kredsløbet, ikke sandt? Det er jo livets lov. Og ser vi på vores eget liv, så er det jo også tydeligt, at selve vores fysiske liv, det er jo et kredsløb. Eller i hvert fald en del af et kredsløb. Vi har barndom, vi har ungdom, vi har den voksne alder, og så har vi alderdommen. Jamen det er jo en del af et kredsløb, ikke sandt? Der mangler lige noget, der mangler lige en bid, for at man kan se, at man bliver født igen, ikke? For at hele reinkarnationskredsløbet er på plads. Men den sidste bid, det er jo ligesom et hul, altså i processen, for det er jo altså netop, det er jo døden, ikke sandt? Og det er jo præcis den, vi om så må sige ikke kan sætte over. Det er den, vi ikke kan gennemskue. Derfor kan vi ikke få den form for bevis, altså at vi direkte kan se det,
Vi er nødt til at bruge vores forstand og vores intuition for at, for om jeg så må sige, at skride over det der svælg. Men til gengæld, så har vi jo et andet eksempel, som er helt parallelt med reinkarnationen, og det er jo søvnen. Det er jo døgnets kredsløb under søvnen. Søvnen, det er jo, som allerede en i oldtiden gjorde opmærksom på, det er jo dødens lillesøster, ikke sandt? Altså, hvad sker der, når vi sover? Der er jo også hul i vores tilværelse. Der er jo faktisk nogle, hvis ellers vi kan sove ordentligt, så er der jo faktisk nogle timer der i hver eneste døgn, som vi ikke kan gøre rede for. Hvad er det egentlig, der sker der? Hvad sker der? Hvor er vi henne? Ikke sandt? Vi er i hvert fald ikke ret meget fysiske, vel? Og der er det, som Martinus fortæller, at hvis vi, som sagt, har et ordentligt sovetalent, så er vi faktisk på det åndelige plan, på det samme plan, som man er under døden. Og om morgenen, jamen, så vågner vi op igen, så glider vi ind i vores fysiske dagsbevidsthed, og der glider en klap for, sådan at vi ikke kan huske, hvad det er, vi har oplevet på det åndelige plan. Vi har kun sådan lidt minder, lidt drømme, der samtidig kan give os et stærkt indtryk af, at der var altså et eller andet, der er et eller andet, vi har oplevet der. Og det er på det samme måde, på samme måde med reinkarnation, det er døgnets kredsløb i et større format. Der kommer jeg for øvrigt i tanke om en lille ordveksling, som Sokrates har været genstand for, eller har givet udtryk for, i den forbindelse. Han var jo også tilhænger af reinkarnation, og han udtrykte det på sin egen enkel logiske måde, i det han sagde, jamen, altså det er jo klart, at når folk falder i søvn, så er de jo nødt til at vågne op igen på et tidspunkt, ellers ville det jo ende ved, at de alle sammen havnede i søvnen, så var der ingen, der var vågne. Jamen, med hensyn til døden, der må det være på samme måde. Det er også nødt til efterhånden at genopstå fra de døde, for hvis alle dør, men der er ingen, der står op igen, jamen så ender det jo med, at alle bare havner i døden. Ikke? Meget enkel måde at sætte døden ind i en logisk ramme på. Og nu vi taler om kredsløb, så synes jeg også, vi skal have det med, at kredsløbsprincippet, det er jo faktisk dybt forankret i vores egen måde at tænke på, og i vores egen måde at være på. Vi kan ikke undvære det. Vi har jo ligefrem selv opfundet nogle kredsløb for at få styr på vores tilværelse. Nemlig i form af kalenderen, i form af uge og måneder. Der står jo ikke skrevet nogen steder, at man skal have et ugekredsløb. Det står jo ikke i naturen, vel? Eller et månedskredsløb. Det er jo noget, vi mennesker selv har opfundet. Og hvad gavn har vi af det? Jo, det er jo fordi, at vi har nogle aftaler, nogle aktiviteter, som vi udfører med mellemrum, ikke sandt? Vi har noget, vi laver hver onsdag aften måske, eller noget hver lørdag formiddag osv., ikke? Og lige ledes med hensyn til måneden, så er der noget, vi skal ordne omkring den første, ikke sandt? Eller omkring den 15. osv., ikke sandt? Altså, vi er nødt til selv at opfinde nogle kredsløb for at strukturere vores tilværelse, ikke sandt? Så dybt ligger det der med kredsløb i os. Og til syvende og sidst, så er det jo bundet i det forhold, at vi kan ikke holde ud at beskæftige os med den samme ting hele tiden og hele tiden og hele tiden. Vi skal have pauser ind imellem. Men når der så har været en pause, så er vi til gengæld glade for at vende tilbage til det igen. Så kan vi tage fat på at læse videre på bogen, eller hvad det nu kan være. Eller der er ting for eksempel, som vi er meget glade for at beskæftige os med en gang om året, men så heller ikke mere. Det er julen, ikke? Lige nu er vi nok stadigvæk lidt mætte, ikke? Men om 10 måneder, så bliver det meget interessant igen med jul, ikke? Og så ser vi igen frem til julen, ikke? Det ville da være meget kedeligt, hvis vi aldrig nogensinde skulle holde jul mere, ikke sandt? Det ville da forfærdeligt trist. Altså, det ligger i vores natur, at der er det meste af det, vi foretager os, jamen det vil vi nødig forlade en gang for alle. Det vil vi gerne opleve flere gange. Der skal bare nogle pauser imellem, ikke sandt? Og det er jo på den måde, som sagt, at reinkarnationsprincippet også kommer meget naturligt ind i billedet. For det vil nemlig vise sig, forklarer Martinus, at når man er i døden, og man har været der en årrække, så vil man i slutningen af perioden, der vil man faktisk få en uimodståelig trang til at blive født igen, altså få et nyt fysisk liv. Der vil man blive lige så glad for det, som vi nu er glade for at skulle fejre jul en gang til, altså når vi kommer et stykke ind i december måned, ikke? Nu kunne jeg godt tænke mig at vise jer et af Martinus' dejlige symboler, hvor han jo netop viser kredsløbsprincippet, det der hedder evighedslegemet.
Og der ser I, hvordan han illustrerer det med alle disse cirkler, I ser her uden om trekanten, der er i midten. Og trekanten i midten, den skal påpege, at selvom vi hele tiden er i bevægelse, og selvom vores tilværelse former sig som kredsløb, små kredsløb ind i større kredsløb, ind i endnu større kredsløb, så er der et fast punkt. Der er et udgangspunkt, som står fast. Og hvad er det? Det er vores jeg. Det er vores jeg, og det jeg, det er markeret med trekanten. Det er det, der bevirker det hele tiden, at jeg føler mig, at det er mig, min identitet, det er mig, der er til stede, både dengang og nu, og også i fremtiden, og som sagt også i kommende liv, og så videre. Og I kan også se, at Martinus har angivet fire forskellige former for kredsløb. Det betyder naturligvis ikke, at der kun er fire størrelser på kredsløb, men det betyder altså, at der er mange forskellige. I kunne jo forestille jer, at en af dem, det var døgnets kredsløb mellem den vågne og den sovende tilstand, og I kunne forestille jer, at det næste kredsløb, det var reinkarnationskredsløbet, og så er der så yderligere større kredsløb, der er jo det store spiralkredsløb, og det glæder mig til at komme tilbage og fortælle jer om, næste gang jeg kommer til Aarhus og skal holde foredrag. Det bliver om det store spiralkredsløb, men det gemmer vi altså lidt. Se, det var lidt om Martinus' måde at argumentere på, for ligesom at stimulere vores intuition og vores forståelse af, at reinkarnation må være en del af tilværelsen. Men når nu det er så logisk, så kan man jo godt spørge sig selv, hvorfor er det så ikke en del af vores religion? Hvorfor er det ikke en del af kristendommen? Det er jo mærkeligt. Og nu har Martinus ikke beskæftiget sig så meget med, hvorfor altså at vi ikke genfinder reinkarnation i kristendommen. Men jeg har selv interesseret mig en del for det. Og jeg er ikke i tvivl om, at årsagen til, at der ikke er reinkarnation i kristendommen, det er den kamp, som den unge kirke i de første århundreder efter Kristi liv måtte kæmpe for at bevare sin egenart i forhold til det omgivende religiøse liv. Sagen var nemlig den, at reinkarnation, det var jo et kendt princip allerede dengang. Jamen, at man kendte det fra Pythagoras lære, man kendte det fra Platons lære, man kendte det også fra de østlige religioner, og man kendte det fra mange forskellige sider. Og derfor var det vigtigt for den unge kristne kirke ikke at blive forvekslet med disse andre religiøse bevægelser. Og den unge kristendom, den havde jo en hovedfigur i sin religion, og det var jo Kristus. Og man havde så stor tillid til Kristus, at man var overbevist om, at Kristus havde direkte fået bemyndigelse fra Gud at frelse menneskene her og nu. Blot på den betingelse, at man troede på hans budskab. Og det er jo klart, når det er det centrale teori eller opfattelse eller dogme, jamen så har man jo ikke brug for reinkarnation. Hvad skal man bruge mange liv til, når man kan blive frelst direkte her og nu og komme ind i Guds rige? Så er det jo ikke nødvendigt med mange liv. Ikke desto mindre, så var der jo mange af de første kristne, som var indforstået og direkte troede på reinkarnation. Der var for eksempel mange af kirkefædrene, som var tilhængere af reinkarnation. Men til gengæld, så var der også en kerne blandt de kristne, som kæmpede for at få disse tanker ud af kristendommen. Og der var blandt andet kejser Justinian i det 5. århundrede. Han var virkelig en nidkær kristen. Ja, man kan roligt sige, at han var en fanatisk kristen. Og han havde meget stor magt, og han havde også magt over paven. Han foranstaltede et møde i 543 i Konstantinopel. Hvor han havde på programmet at forberede en beslutning inden for kirkens ramme om at den opfattelse, at mennesker har haft en åndelig tilværelse før deres fysiske tilsynekomst, og den opfattelse, at de vil få en åndelig tilværelse efter deres fysiske liv, det er en hedensk opfattelse. Det var det, der var hovedtemaet. Og 10 år efter, altså i 553,
blev det endelige møde holdt i Konstantinopel, hvor man ratificerede denne opfattelse. Men kirkehistorisk der er der tvivl om, hvorvidt beslutningerne der har været gyldige, fordi der var ikke ret mange til stede fra den vestlige kirke, ikke ret mange biskopper fra den vestlige kirke, men der var næsten fuldtalligt fra den østlige, så det var en meget skæv fordeling, og selveste paven var faktisk ikke med. Og der var et dybt uvenskab imellem kejser Justinian og så paven, og det var altså Justinian, der styrede det der. På det møde, der fik han altså gennemført som et dogme, kan man sige, at mennesket kun har den fysiske tilværelse, som det har fået af Gud. Og når den fysiske tilværelse er færdig, så har det kun håbet om, at det ved Guds nåde, hvis det har levet i overensstemmelse med den kristne tro, og altså troet på Kristus, så har det håbet om, at det på ny vil få en tilværelse i kødet. Og det er jo præcis derfor, at vi stadigvæk har i begravelsesritualet, at jord er du kommet, altså jord skal du blive, og jorden skal du igen opstå. Ikke sandt? Det er jo derfor, vi har dette begravelsesritual stadigvæk. Men det vil så også sige, at reinkarnationsprincippet, det blev ikke direkte omtalt i disse punkter. Det blev ikke direkte omtalt, men i og med, at det blev cementeret, at man ikke har nogen tilværelse før det fysiske liv, og heller ikke efter det fysiske liv, nå ja, men så ligger det jo sådan set også i sagens natur, at der heller ikke er noget, der hedder reinkarnation. Og dog kommer reinkarnation jo ind som et enkelt tilfælde, i det det jo altså åbenbart er muligt at blive født én gang til, ikke sandt? At genopstå i kødet én gang til ved Guds nåde, ikke sandt? Og så bliver det altså til en evig tilværelse, til det evige liv, men det bliver altså et evigt fysisk liv. Se, så kunne I jo godt spørge, jamen hvad kommer det den kristne tro ved i dag? For det virker der fuldstændig, ja, nogen måske sige, fuldstændig hen i vejret. Jo, det kommer faktisk den kristne tro ved i dag, for det viser sig, at når de lærte dykker tilstrækkeligt dybt ned i bøgerne, for at finde ud af, hvad er det egentlig, vi kristne tror på, så kommer de til det samme resultat. Det var et tilfælde for nogle år siden, da man havde en meget kraftig diskussion om reinkarnation, og hvor Peter Nørgaard Højen, faktisk her fra Aarhus, jeg ved ikke, om han er lektor eller han er professor her i Aarhus, men hvor han skrev en artikel om reinkarnation i Københavns Stifts årbog, altså i 1990, om de her ting, og hvor han gjorde opmærksom på, at ud fra en kristen opfattelse, der kan man ikke skille det fysiske og det psykiske. Man kan ikke skille krop og sjæl ad. Der er opfattelsen nemlig den, at når kroppen ikke eksisterer mere, så eksisterer sjælen heller ikke mere. De er nemlig uløseligt forbundet, så det ene kan ikke eksistere uden det andet. Det vil sige, at menneskets sjæl det er fuldstændig ude af enhver form for eksistens i det øjeblik, de er død. Og det håb er som sagt, som jeg var inde på før, at det måske kan blive født igen, altså få en ny, det vil sige få en ny fysisk organisme. Så det er egentlig den samme opfattelse, man har i dag. Men jeg er helt sikker på, at det er bestemt ikke den opfattelse, flertallet af dem, der sidder ude i menigheden under gudstjenesten og synger Ingemanns salmer. Det er ikke den opfattelse, de har i hvert fald. Jamen, den almindelige opfattelse, det er jo den, altså blandt de kristne, når man dør, ikke sandt, så stiger sjælen jo altså op i det åndelige, ikke sandt, forhåbentlig op til Gud, ikke sandt. Der er også en anden risiko, men altså forhåbentlig stiger sjælen op til Gud, ikke sandt, i en åndelig verden. Det er jo den almindelige opfattelse, ikke? Men det er åbenbart ikke den officielle, det er ikke den dogmatiske opfattelse. Og det kan man, beskylde en gammel romersk kejser for, altså Justinian. Og jeg kan da godt forstå, at Justinian, han ikke var tilhænger af reinkarnation. Jeg mener, hvis han skulle genfødes igen, så var der ikke store chancer for, at han blev kejser en gang til. Altså, han kunne virkelig stå sig ved, at det kun var ét liv, ikke sandt? Og så næste liv, jamen, det var så den evige tilværelse, ikke sandt? Så det er jo sådan set sådan, at de ting, de står i dag. Jo, så vil jeg sige, jamen, hvad så med Jesus? Ja, det er jo en helt anden sag. Jeg er da helt overbevist om, og det var Martinus også, at Jesus, han var absolut indforstået med reinkarnation. Jeg må for det første skulle jeg måske lige sige,
at de tanker, jeg nu her har været inde på, de er jo helt uforenelige med der, hvor Jesus taler om dødsriget. Det gør han jo faktisk. Han taler jo om dødsriget. Kan I huske beretningen om Lazarus og Abraham i dødsriget, ikke sandt? Eller der, hvor, de steder, hvor Jesus taler om himmeriges rige, og han taler jo om engle, ikke sandt? Jamen, det er jo en åndelig tilværelse. Jamen, det er jo den, som man åbenbart benægter og overhovedet eksisterer. Jamen, det kan jo slet ikke hænge sammen, det der. Og med hensyn til reinkarnation, så er der helt klart nogle steder af Jesu udtalelser, som kan tolkes som udtryk for reinkarnation. Men jeg må indrømme, det kan også tolkes på en anden måde. Og ellers havde det formodentlig heller ikke fået lov til at blive stående, hvis ikke det kunne fortolkes på en anden måde. Det er jo meget karakteristisk, når man læser evangelierne, ikke sandt? At det er jo i den grad klippet i stykker, ikke sandt? Og det hopper, og det springer, og man har en stærk fornemmelse af, at det er kun et lille udsnit af langt større, altså samtaler, man har der, når man læser evangelierne. Man har ikke den fulde ordlyd. Et af de steder, som er et godt eksempel, det synes jeg, er der, hvor Jesus taler om Johannes Døber, og hvor han siger, jamen Elias er kommet, og de kendte ham ikke, men de gjorde med ham, hvad de ville. Og disciplene forstod, at han talte om Johannes Døber. Det var jo ham, hvis hovedet kom på et fad, som man husker. Ikke sandt? Jamen det er et meget direkte udtryk for altså reinkarnation, altså Elias genfødt igen som Johannes Døber. Et andet eksempel, det er beretningen om, at en rådsherre Nikodemus en aften hjemsøger Kristus og siger til ham, Rabbi, vi ved, du er en lærer fra Gud, for ingen kan vise de tegn, som du gør, uden at Gud er med ham. Sig mig, er det rigtigt? Skal vi fødes igen? Skal vi anden gang ind i moders liv og fødes igen? Og hvor Kristus jo siger, sandelig, sandelig siger jeg dig, uden at I bliver født på ny af vand og ånd, skal I ingenlunde komme ind i Guds rige. Og hvad der er født af ånd, er ånd, og hvad der er født af kød, er kød. Og så får jeg han til for den åbenbart undrende Nikodemus. Du skal ikke undre mig derover, hvad jeg siger. Det er ligesom med vindens susen. Du hører den susen, men du ved ikke, hvorfra den kommer, og du ved ikke, hvor den går hen. Om den episode siger Martinus direkte, at han var helt sikker på, at Jesus henviste til reinkarnation. Men det er jo ikke den måde, den normalt bliver fortolket på. Når det sted, det har fået lov til at blive stående, så er det jo givetvis, fordi det kan fortolkes som dåben, ikke sandt? At det er dåbens vand, der er tale om der, når han siger, at man kan ikke komme ind i Guds rige, uden at blive født på ny af vand og ånd. Der mener man altså døbt af vand og ånd, ikke sandt? Men der er det så, Martinus siger, nej, der er ikke nogen grund til at tro, at Jesus mente andet end lige akkurat præcis det, som han sagde, nemlig at blive født på ny. Han sagde ikke døbt på ny, men han sagde født på ny af vand og ånd. Ikke sandt? Hvis han mente døbt, så kunne han jo have sagt døbt, for det med at døbe, det kendte man jo udmærket i forvejen. Det var netop det, Johannes Døberen excellerede i. Ikke sandt? Og der er også et tredje eksempel, som jeg synes, jeg vil bringe frem. Det er der, hvor Jesus og disciplene taler med de andre farisæerne og de andre om døden, og hvor farisæerne har lagt en fælde og nævnt et eksempel på en kvinde, der er enke, som har overlevet, jeg ved ikke om det var 7-8 mænd, og så spørger de, hvem skal hun så giftes med i dødsriget, ikke sandt? Og der kommer Jesus så ind på, og han siger, jamen med hensyn til døden, har I da ikke hørt, hvad Gud siger, der hvor han taler om de dødes opstandelse, der hvor han siger, jeg er Abrahams Gud, jeg er Isaks Gud og Jakobs Gud. Og så får Jesus til, han er ikke Gud for de døde, han er Gud for de levende. Og da det lige akkurat drejer sig om en snak om henholdsvis de døde og de levende, så må han jo der med de levende mene de fysisk levende. Men det kan også fortolkes på anden måde, og ellers havde den nok ikke fået lov til at blive stående der. Ja, men som sagt, for Martinus var der ingen tvivl om, at Kristus havde kosmisk bevidsthed, og at han var også helt indforstået med reinkarnationsprincippet.
Men nu kunne vi jo så gå frem til vores egen tid og spørge vores egne autoriteter. Og hvem er det i dag, der er autoriteter med hensyn til, hvordan livet det hænger sammen? Ja, det er jo videnskaben. Og hvad siger videnskaben så om reinkarnation? Ja, den siger jo ikke ret meget. Det har jo ikke været dens emne, udover sådan en enkelt svale som Jan Stevenson. Det er kun indirekte, kan man sige, at videnskaben beskæftiger sig med reinkarnation, nemlig ved at give sine forklaringer på, hvordan udviklingen den finder sted. Altså, hvad det er, der bevirker, at et afkom har de egenskaber, de har, altså mennesker, for eksempel menneskebørn, hvorfor de her blå øjne eller brune øjne har de eller de egenskaber, ser sådan og sådan ud, og så videre og så videre. Og der ved I jo, at den gængse forklaring på det, det er jo altså genetikken, ikke sandt? Altså det er jo forklaringen, det er jo dette, at forældregenerationen overgiver og videregiver nogle arveegenskaber til deres børn, til deres afkom. Og da det er forældrenes gener, jamen så bevirker det jo så altså, at børnene får de samme egenskaber, som forældrene har. Men der er jo bare det ved det, at ser vi nøjere efter, så er det jo ikke så enkelt. Og det er jo rigtigt nok, at børn, man kan genkende nogen egenskaber, f.eks. øjenfarve, eller måske nogle andre karakteristiske ting på kroppen fra forældrene. Men når det er sagt, så må vi jo også sige, at søskende, de ligner jo ikke hinanden så meget, så det gør noget, vel? Tværtimod, så er det jo meget ofte kolossale forskel. Prøv at tænke på jeres egen søskende, og tænk på, hvor forskellige vi er. Samtidig, så skal man ligefrem lede efter lighederne, ikke sandt? For at finde ud af, at de har de samme forældre, ikke? Der er også, med andre ord, der er også meget stor udviklingsstigen, den har jo været progressiv på den måde, altså at de forskellige generationer, de har jo udviklet sig til højere og højere, mere og mere hensigtsmæssige og bedre organismer. Pattedyrorganismen for eksempel, der var jo meget mere hensigtsmæssig end en krybdyrsorganisme og så videre, ikke? Og det er jo ikke nemt at forklare bare lige direkte gennem genetikken, fordi ud fra de simple genetiske principper, jamen så kan afkommet jo højst blive, ligesom forældrene var. Men det, der er tale om her, det er jo en progressiv udvikling. Det er jo dette, at der faktisk udvikles nogle nye og mere hensigtsmæssige egenskaber. Hvor kan de komme fra? De kan jo ikke bare komme fra forældrene, for forældrene havde jo netop ikke de pågældende egenskaber. Hvor kan de så komme fra? Så man er under alle omstændigheder nødt til at finde en anden kilde. Og vender vi nu igen tilbage til menneskene, os menneskene, sådan som vi ser her i dag, og børn, så ser vi jo for eksempel, at børn under tiden har nogle meget mere fremragende egenskaber, end deres forældre har. Altså, som regel, så er det nogenlunde det samme, ikke sandt? Men under tiden, så bliver der jo født en Mozart, eller der bliver født en Beethoven, eller et menneskebarn, som viser sig at have nogle fantastiske matematiske begavelser eller sproglige begavelser, altså disse stjerneskud, som videnskabens historie jo er fuld af, og hvor det viser sig, når man undersøger det nærmere, i mange tilfælde, der har forældrene været ganske jævne mennesker, og man kender ikke nogen i deres slægt, som har haft egenskaber af den slags. Og der må man jo så igen spørge, jamen altså, hvis dette menneskebarn ikke har andet, end ved det har fået af sine forældre. Hvor kommer så det plus fra, som har gjort dette barn til et geni, til en Mozart? Hvor kommer det fra? Kommer det bare ud af den blå luft? Der ved vi jo så også, vi har lært det biologi, ikke sandt, at der er der et bestemt begreb, som videnskaben, genetikken, ligesom falder tilbage på, og det er jo mutationer, ikke sandt? Og mutationer, det betyder jo det forhold, at der indimellem, så sker der nogle pludselige, uforklarlige spring i genernes egenskaber og sammensætning. Men der skal I lægge mærke til, at det altså er nogle uforklarlige spring. Og samtidig så bevirker disse spring faktisk, at virkningen bliver en degeneration. Altså, at der måske bliver født et handicappet barn, måske bliver født et åndssvagt barn, der måske har Downs syndrom, ikke sandt, eller en anden livstruende sygdom. Men det er jo så den negative side af sagen. Men
Men det kan altså også være en positiv mutation, der bevirker, at der kommer et geni ud af det. Men der vil jeg så bare gerne pege på, og det er ligesom for egen regning, at for mig at se, så er mutation ikke nogen forklaring. Det er ikke nogen forklaring. Og det er ikke nogen forklaring, eftersom det er jo i virkeligheden bare et ord, man bruger som betegnelse for, at der tilfældigt sker en sådan uforklarlig springvis forandring af generne. Og netop i og med, at det er uforklarligt, jamen så er det simpelthen ikke nogen forklaring. Men så sker der jo tit det, at når man har brugt et ord tilstrækkeligt lang tid, så går det hen og får et selvstændigt liv, og samtidig så føler man pludselig, at det faktisk giver en mening. Nå jamen, det er jo mutationer. Nå jamen, det er mutationer. Jamen, så er det ligesom, om man føler, så ved man, hvad der er årsagen. Men i virkeligheden, så er det jo ikke nogen forklaring. Det er et udtryk for, at man ved ikke, hvad årsagen kan være til disse stjerneskud blandt menneskens børn. Men til gengæld så kan reinkarnationen give en forklaring. Men der var lige en ting til, jeg vil føje til her. Så nu har jeg jo været skolelærer i nogle år, og der sidder måske også nogle skolelærer her blandt jer. Og noget af det, som vi oplevede meget kraftigt, da vi stod i klasseværelset, det var jo forskellen mellem de børn, som vi havde i klassen, med hensyn til mange ting, ikke sandt? De var utrolig forskellige, ikke sandt, disse børn, på det sådan følelsesmæssige og moralske område, ikke sandt? Der var der nogen, der var meget forsigtige, meget hensynsfulde osv., og ikke kunne tåle at høre uhyggelige historier. Og så var der i den anden ende af spektret, der var der nogen, det var ofte nogle ret grove drenge, ikke sandt, som var meget hårde og brutale og direkte og kontante osv., ikke sandt? Og med hensyn til indlæring, der var der nogen, der næsten kunne tingene med det samme, når det blev forklaret, ikke sandt? Nogen, der var lynhurtigt til at lære både at regne og læse og så videre. Og så var der andre, som måtte arbejde og slide, og også læreren måtte slide i årevis. Og alligevel, så var det kun nødtørftigt, de nåede at lære at læse. Og måske gik de ud af skolen som ordblinde, ikke sandt? Jamen altså, hvordan forklarer disse forskelle? Som sagt, man kommer ikke langt af den videnskabelige vej, men tager vi reinkarnation med ind i billedet, så synes jeg, at så har man en oplagt forklaringsmulighed på disse forskelle. Nemlig hvis vi tager i betragtning, at hvert eneste menneskebarn, det er et personligt, unikt væsen. Det er faktisk et evigt væsen, som nu er her igen, og som med sig i sin overbevidsthed har et koncentrat af de evner og talenter, som det selv har arbejdet med og slidt sig til igennem tidligere liv, og som nu altså kommer meget nemt til udfoldelse med en hurtig indlæring. Så får man pludselig forklaring på det. Og omvendt, så får man jo også forklaring på, hvorfor der er nogen, der har så tungt ved det. Lad os nu sige, at det drejer sig om nogen, der har meget svært ved at lære at læse. Jamen det kan jeg da godt forstå, hvis det er det første liv overhovedet måske, at de skal lære at læse. Tænker vi på udviklingen, så er det jo ikke alle, der har kunnet læse, altså i de forrige århundreder. Det var jo kun overklassen, og så dem, der hørte til inden for præstestanden, ikke sandt? De lærer at læse, men en stor del af almuen lærer de jo ikke at læse. Så de børn, som vi kender i dag, der er der måske nogen, som har kunnet læse i 10-15 liv, og der er måske nogen, der har kunnet læse kun i ét liv. Der er måske nogen, der aldrig har kunnet læse før. Jamen, så er det klart, at når man starter på dette her første gang i dette liv, i første klasse i skolen, jamen, så er det en meget, meget, meget vanskelig proces for vedkommende at komme i gang med. Og så er jeg kommet frem til afslutningen. Og der vil jeg komme ind på, at det Martinus prøvede på at beskrive for os, ud fra den kosmiske bevidsthed og den oplevelse af livet, som han havde, det var, at der bag alt det, vi ser, der bag alt det, hvor meget af det er tilsyneladende meget ufuldstændigt og ufuldkommen, og al den krig og ufred, vi har osv., men bag alt det der er der en absolut fuldkommenhed. Der er også en mening med al den krig og ufred, der finder sted. Det er et led i den udvikling, som vi mennesker undergår. Det er nemlig ikke sådan, vi skal ikke forvente, at der, om jeg så må sige, kommer en hånd ned fra himlen og redder alle trådene ud og sørger for, at vi får fred og fordragelighed. Nej, vi skal selvfølgelig selv skabe et verdenssamfund med
fred og harmoni. Det skal vi gøre. Men for at kunne gøre det, så er vi nødt til at have nogle kvalifikationer, og dem kan vi nu engang kun få gennem erfaringer, igennem vores udvikling, og det er jo det, vi så skal bruge de mange liv til. Men altså bagved alt dette, der er der altså en absolut fuldkommenhed, forklarer Martinus. Og det er faktisk rigtigt, således som man i den folkelige del af kristendommen har troet på, at der virkelig er et guddommeligt skabende princip bag det hele, som man har givet egenskaberne al kærlighed og al magt og al videnhed. Det er meget interessant med de der tre udtryk, fordi så vidt jeg kan se, så kan man ikke finde den dokumenteret nogen steder i evangelierne. Og jeg har endnu ikke truffet nogen, der ved præcis, hvor de kommer fra, men det er jo en fast bestanddel, hvad skal man sige, af den folkelige kristendom, altså den opfattelse, at Gud er et åndeligt princip, der er indbegrebet af al magt og al kærlighed og al videnhed. Og Martinus skal forklare, jamen det er virkelig rigtigt. Der er en sådan universel kosmisk bevidsthed bag ved det hele. Og det er den, vi er under udvikling på at komme i forbindelse med. Man kan sige, den fuldkommende indre kerne, som vi har i os selv, den kommer gennem alle disse erfaringer, den kommer gradvist mere og mere til udtryk, og en skønne dag i løbet af nogle liv, så er vi kommet så nær i kontakt med denne ydre, åndelige, guddommelige kærlighed, at vi direkte vil kunne fornemme den, komme på bølgelængden med den og opleve en kolossal udvidelse af vores bevidsthed, hvor vi vil mærke, at denne kærlighed vil vibrere helt dybt ind i vores egen organisme og vores egen sjæl. Og vi føler, at vi kommer helt på bølgelængde med den guddommelige skaberkraft. Men så vil det altså også ske det, at vi samtidig vil få den kosmiske viden, siger Martinus. Fordi, og det er han jo selv et eksempel på, alle de symboler, han har skabt, og han har jo lavet mange flere end dem, vi har her, og hele det verdensbillede, han har skabt, det er ikke noget, han har fundet på, men det er noget, han så at sige bare har behøvet at beskrive, fordi han kunne opleve det intuitivt direkte. Se det intuitivt, og så var det kun et spørgsmål om at få det transformeret, få det beskrevet med menneskelige begreber, et menneskeligt sprog osv. Og det havde han ikke patent på, sagde han. Han var ikke spor mere end nogen som helst andre levende væsener. Alle er i virkeligheden lige i verdensalget. Der er ikke et eneste væsen, der er mere end nogen andre. Man står bare på forskellige trin, alt efter som hvor man nu er. Men udgangspunktet har været det samme. Og målet er også det samme. Og i virkeligheden, så er alle også evige og udødelige væsener. Men nu skal jeg jo frem til en slutning, og så vil jeg bare slutte med at sige, at en af de ting, der ligesom skal underbygge, at der er en sådan fuldkommen verdensorden eksisterende, ja, det er altså netop reinkarnationsprincippet. Tak for nu. Ja, tak til Svend Aage for et dejligt foredrag. Det er jo altid spændende. Vi holder nu et kvarters pause, og det vil sige, at vi mødes her igen 8:55. Og så vil Svend Aage gerne besvare en hel masse spørgsmål. Hvis han kan, det kan du. Det er vi ikke i tvivl om. Hej nu. Og der var allerede en, der markerede. Herligt, hvad siger du? Ja. Må ikke, vi skal lukke den der? Jeg sagde i starten, at intuition, det var det vigtigste. Ja. Kom bare. Ja, det er rigtigt, ja. Ja. Det vil jeg gerne gøre. Det vil jeg gerne gøre. Se, det intuitionsbegreb, som Martinus lancerer, det er jo lidt anderledes end det hverdags intuitionsbegreb, vi har. Fordi når vi siger intuition til daglig, så er det sådan lidt, hvad skal man sige, tåget, hvad vi mener med det. Men for Martinus, der er det begyndelsen til noget, der skal blive meget mere og meget, meget mere effektivt engang. Intuitionen, den vil engang blive en særskilt evne,
der vil markere sig lige så tydeligt som i dag intelligensen gør i forhold til følelse. Vi kan jo tydeligt skelne altså ligesom med intelligens og følelse i dag, ikke sandt? Men intuition, den er lidt vagt, men det er fordi det er en evne der er under udvikling, men en skønne dag så bryder den om så man siger igennem en barriere, og så vil det vise sig at den da vil blive en evne der har en langt større rækkevidde og dybde end det vi i dag kalder for intelligens. Så intelligensen har det jo sådan, at dens arbejdsområde, at det er de erfaringer, som vi har fra vores sanser. Og sanserne, de giver os jo erfaringer fra den fysiske verden. Det vil sige, at intelligensen, at det er en evne til at bearbejde erfaringer, man har altså i den fysiske verden. Men den begrænsning er der ikke på intuitionen, siger Martinus. Når intuitionen er brudt igennem og kommet til sin ret, blomstrer, så vil det vise sig, at denne intuitionsevne, den kan bryde barrieren, den fysiske barriere, og er i stand til at træde direkte i kontakt med det, Martinus kalder for visdomsoceanet. Martinus forklarer altså, at bag det fysiske, der er der et højere åndeligt plan, og der er ligesom en tilværelseszone, han kalder visdomsplanet, og den, der har evne til at kontakte det visdomsplan, får en umiddelbar, spontan indsigt i de højeste ting og de højeste principper. Men det, der er midlet til at etablere den kontakt, det er intuitionsenergien. Det er den, der skal etablere den kontakt til visdomsoceanet. Har du tillægsspørgsmål? Om kølig intuition? Ja. Nå, kvindelig intuition? Ja. Nej, det mener jeg, udtryk kvindelig intuition, det mener jeg er udtryk for netop, hvad skal man sige, dette stadium nu, hvor det er lidt tåget for os, hvad der egentlig ligger i det, ikke? Fordi i mange tilfælde er det sådan, at det vi kalder intuition, det er faktisk det samme som en sjette sans. Det vil sige, det er en dunkel anelse om, at noget forholder sig sådan og sådan, ikke sandt? Eller at noget vil ske, eller sådan noget lignende, ikke sandt? Og det kan både mænd og kvinder jo have, ikke? Men det er da rigtigt, at der er mange kvinder, der har en meget fin altså antenner med hensyn til, hvordan tingene i virkeligheden hænger sammen, ikke? Men nej, det er ikke den intuition. Det er bare en af dens aspekter på de allerførste stadier. Ja. Måske prøve at udgive lidt, hvad Martinus forklarer, hvad intuition er. Altså, det står bare intuition, ikke? Måske det teoretisk for mig. Der bliver spurgt heroppe, om jeg godt vil forklare yderligere lidt nærmere om, hvad intuition er. Ja, det kan jeg sådan set også godt. Fordi intuition i sig selv er i virkeligheden en vibrationstilstand. Det er en meget, meget fin, det er faktisk den fineste vibrationstilstand, der findes, og derfor også den mest gennemtrængende energi, der findes. Og det er netop derfor, at den er i stand til at gennemtrænge alle andre ting, og nå ind til kernen i tilværelsen. Og så kan man jo spørge, hvad er kernen? Og nu har jeg altså givet en formulering, og det er visdomsoceanet, ikke? Men jeg kunne godt gå et skridt videre, og det opfordrer du mig jo så sådan set til, gå et skridt videre og sige, det visdomsocean, det drejer sig om, det er faktisk en sum af alle levende væseners evige erfaringer. For I kan nok se, at hvis det er sådan, at vi alle sammen er evige væsener, jamen så har vi jo altså, det siger sig selv, levet evigt, men så må vi også have oplevet umådelig mange ting. Og det har vi virkelig også. Det er blandt andet det, jeg skal komme ind på i min næste foredrag, hvor jeg skal fortælle om de store spiralkredsløb, og fortælle, at vi også har været på de højeste åndelige stadier for meget langt tilbage i vores udvikling. Vi har endda været det mange gange, og vi har også kommet det mange gange fremover.
Og når det er sådan, at vores tilværelse altså er evig, og vi har været på alle mulige stadier i vores evige tilværelse, så er det jo klart, at vi i virkeligheden rummer nogle kolossale erfaringer et eller andet sted. Spørgsmålet er, om de er gået tabt. Og der er det, som Martinus siger, nej, det er de ikke helt. Det er nemlig sådan, at vi har mange flere erindringer om vores evige fortid, end vi regner med. Men de er ikke tilgængelige for os lige nu. Men når vi får intuitionen, så vil vi faktisk via intuitionen få en meget værdifuld kontakt med nogle af vores erindringer fra vores evige fortid. Og at få den kontakt, både med vores egne erindringer, men også med alle andres erindringer, og erindringer, der ligger ude i verdensrummet, det er faktisk en anden måde at sige på, at man kommer i kontakt med visdomsoceanet. Så visdomsoceanet, det er sådan set den visdom, vi selv har, og andre har også. For det er jo klart, visdom, den er jo den samme, ikke sandt? Det, der er blevet resultatet af de forskellige levende væseners evige tilværelse, altså den endelige sandhed, kan man sige, den højeste visdom, jamen det er jo den samme for alles vedkommende. Så den er alle vegne. Visdommen er alle vegne. Spørgsmålet er bare, kan man få forbindelse med den? Og det kan intuitionsenergien altså. Så den bliver en kolossal aktiv med henblik på, punkt 1, at kunne erfare direkte se, hvad der er de evige principper i tilværelsen. Punkt 2, at være et fantastisk aktiv med hensyn til genial skabelse. Fordi den visdom, den er så også udgangspunktet for alle mulige, altså geniale skabelser inden for forskellige kunstretninger og så videre og så videre. Det er alt sammen ligesom deres, hvad skal man sige, udgangspunkt har de ligesom fra det plan. Så det bliver meget, meget, meget lykkelig dag, den dag, hvor vi er i stand til at få en permanent kontakt. Nu kan det jo kun være sporadisk. Det er jo det, der sker i et lykkeligt øjeblik for en kunstner, eller for en videnskabsmand. Et lykkeligt øjeblik, hvor han efter at have arbejdet længe med en eller anden problematik, pludselig får en idé, en strålende idé. Nu kan han se, hvordan det hænger sammen, ikke sandt? Og så styrter han til tegnebræt eller skrivebordet, eller hvor han nu skal arbejde, for at få det ned på papiret osv. Han har i en brøkdel af en sekund, der har han været i forbindelse med visdomsoceanet. Den evige visdom. Og tappet for en lille smule inspiration. Ja? Hvis man i dag alle sammen svømmer rundt i videnssociale, om jeg ved, hvor lang tid du ser på, vil der så være nogen grund til, at det gælder igen? Hvis der er noget, der er for, jamen, der er jo lige akkurat den grund, at vi skal have erhvervet kvalifikationer til at få forbindelse med det. Det er jo det, vi ikke har. For du har fuldstændig ret. Jeg tænker på, at når man kommer så langt, at man pludselig har det, ja, ja. Det er rigtigt. Ja. Og hvad? Så er der ikke rigtig noget, hvad? Og kom. Så er der ikke mere. Jo. Men jeg er glad for, at du siger det. For det er meget almindeligt, at man formulerer sig på den måde. Ikke? Altså, det der ligger i det er, altså, så er der ikke rigtig mere at stræbe efter. Så er der ikke rigtig nogen mere muligheder. For så har man det. Nej, jeg vender den om. Vi skal vende den om. Vi skal sige, så er det først, livet begynder. Så først er det bliver spændende. For så kan man nemlig den lille tabel. Den åndelige tabel, ikke sandt? Og så kan man begynde at skabe noget, og opleve noget, som er værd at skabe, og værd at opleve, også for andre, ikke sandt? Så har man fået de rette redskaber, ikke sandt? Jo, der er umådelige muligheder, når vi først kommer dertil. Ja? Er det selvfølgelig, hvad vi gennemfører som, og er det sikkert, at vi gennemfører som mennesker? Ja, ja. Helt garanteret som mennesker. Det ligger fast i Martinus beskrivelse af reinkarnation, at der er kontinuitet i det. Det er det samme individ, som jeg nævnte. Det er mig med mine evner, mine ønsker og mine idealer. Og jeg vil i mit næste liv, der vil jeg fortsætte den, på min udvikling med de ting, som jeg var i gang med at arbejde med at have som målting. Det vil jeg arbejde videre med. Det er mig igen. Det er helt sikkert. Det er jeg ikke noget helt andet. Så hænger det jo så igen ikke sammen, vel? Hvis det var på den måde. Nu skal vi have en helt herop. Jeg vil gerne tilbage til ham, du talte om, der ikke kunne læse, ja. Eller havde svært ved at lære at læse. Fordi lige omkring den forbindelse sagde du, at vi har alle vores talenter hernede. Ja.
Nej. Det fastholder Martinus, at sådan må det være. Altså, jeg vil lige sige, det jeg har aldrig hørt ham nævne det eksempel. Det er mig, der giver det eksempel. Ja, ja, godt. Det er jo kritik, der gælder for os alle sammen. Præcis. Hvis man har svært ved at lære at læse, og ja, at lære de bog, ja, ja. Så har man aldrig haft evnen. Man har ikke levet i antikens Grækenland. Man har ikke beskæftiget sig med det. Nej, nej. Nu går du så langt tilbage igen. Det er jo ikke særlig langt, men det er jo ikke særlig langt. Ah, jeg tror nok alligevel. Nå, never mind. Jeg vil gerne så prøve at vende spørgsmålet, ja, om, kunne man forestille sig, er det muligt for Martinus at sige han noget om, at man eventuelt, den evne til at læse, den har man ikke med af en bestemt grund? Fordi der er noget andet, man er ved at lære, eller det er ikke godt, at man har den evne med, fordi der er noget andet, man er ved at lære. Sådan er det ikke. Man har alle talentkerner med. Ja. Men der forstår jeg ikke den store forskel. Nej, men der er alligevel også et gran af sandhed i det andet synspunkt, du giver udtryk for. På den ene side er det rigtigt, at vi har alle talenterne med os. Men der er også et gran af sandhed i det andet der, at man kan godt komme ind i nogle liv, hvor vilkårene er sådan, at nogle af de talenter, man faktisk har, de forbliver sovende, fordi de bliver ikke provokeret frem, de bliver ikke hjulpet frem. Så de kommer ikke til udfoldelse i det liv. Og det kan så netop have sin årsag i noget skæbnemæssigt, noget udviklingsmæssigt. Jeg synes på en måde, man ligesom kan se. Nej, det var en abort. Altså, der kan jo være grunden til, at man ligesom er kommet for langt ud af en linje på et eller andet område. Da man jo gerne skal udvikle sig afbalanceret, ikke sandt? Så er det ligesom om livet griber ind og stopper sig, så nu skal du ikke videre den vej, for nu er der altså nogle andre ting, du skal have samlet op, ikke? Ja. Ja, præcis. Godt. Går vi helt ned i hjørnet? Ja, du snakker om det der motivation. Ja. Hvor du sagde, at nogle gange kan det være negativt. Ja. Og det synes jeg, at det er sådan skrigende i dine ører. Ja, det er jeg glad for. Nej, præcis. Og jeg er glad for, at du siger det. Jamen, det er også rigtigt. Det er fordi, altså det er fordi, det går så hurtigt, når man snakker, og så får man ikke altid alle trådene med, vel? Altså, det er jo kun negativt fra en overfladisk betragtning, selvfølgelig, ikke? I virkeligheden, så er det overordentlig hensigtsmæssigt. Fordi det betyder, at vedkommende altså kommer ind og får nogle oplevelser, får nogle erfaringsområder, som senere vil vise sig at blive meget, meget værdifuldt for vedkommende. Ikke? Nej, jamen det er godt, du siger det, ikke sandt? Og det er også derfor, vi skal have sådan en spørgerunde bagefter, så vi kan få tingene på plads. Ikke? Det er ikke negativt i en større helhed. Det er det ikke. Vi har alle sammen haft forskellige, og så sætter jeg anførselstegn, ikke, omveje i vores udvikling, hvor vi har måttet være ude i nogle yderliggående situationer, også meget ulykkelige situationer, ikke? Men altså, det har ligesom været et led i vores udvikling, fordi vi skulle hente nogle meget vigtige, meget vigtige viden og erfaringer på det pågældende område. Hvor godt du sagde det. Andre ting? Ja? Jeg har en to sammenhængende ja. Spørgsmål. Ja? Det symbol, du viste. Ja? Ja. Det er ufarlig midtpunkt, eller hvad du vil kalde det. Ja, ja. Er det i virkeligheden højtløbendes hjerne, eller produktion, eller er højtløbende en leg ud fra det der jeg? En hvad? En slags leg ud fra jegs midtpunkt, som er ufarlig, eller hvad? Altså, er det der midte symbolet? Nå, det er den her, ikke? Det er slet ikke den der. Det er den her, der. Det er den der skal tændes. Det må du undskylde. Er der et eller andet fast, netop det der jeg, som dybest set kan sige sig at være
den individuelle kosmiske bevidstheds projektion, altså man sagde, eller sådan noget der, fordi der er punkt 1, det der reinkarnationskredsløb, som jeg har alt muligt til års for, og gerne vil tro på i hvert fald. Men for det andet, så er det også alt det, du siger, der med visdommens hav, og så det der uforandrede jeg, eller det faste holde på, eller det evige nu, eller hvordan man kan sige det. Der er jo et modsætningsforhold der, ikke? Det er jo tilværelsens dybeste kontrast. Det er forskellen imellem vores centrum, vores jeg, og så alt det, vi oplever. Alt det, der sker. Altså også kredsløbende, ikke? Det er de to mest forskellige ting, der overhovedet eksisterer. Hvis man skulle udtrykke et levende væsen på den mest, den skarpeste, den mest markerede, den mest præcise måde, så skulle man sige, at det levende væsen, det er en kombination af stilhed og bevægelse. Et fast punkt og bevægelse. Og bevægelserne former sig i kredsløb, og det faste punkt, ja, men det bevæger sig altså ikke, det er fast punkt, ikke? Og det er jo grundlaget for, at vi har kontinuitet, at vi kan føle, at vi er den samme, selvom alting ændrer sig, indeni og udenfor, så føler vi stadig, jamen det er mig, jeg oplever, det er mig, der oplever forandringerne. Ikke? Altså må det være et fast punkt, der står fast i forhold til alle ændringerne. Ikke? Og dermed, der bliver jeget altså noget, som er radikalt anderledes end alt andet. Og derfor ikke kan defineres ved noget som helst andet. Det kan ikke defineres ved nogen som helst bevægelser. Man kunne måske få en idé om jeget, hvis man ligesom tænkte sig, at alle bevægelserne ligesom flød sammen og neutraliserede hinanden, og dermed helt ophævede hinanden og bare blev noget, som er. Okay, så er vi tilbage i stillheden, ikke? Men så var det heller ingen oplevelse. Så til syvende og sidst, så er vi nødt til at ligesom prøve at erkende, at vi er altså en kombination af de to ting der, og ingen af delene kan undværes, og ingen af delene kan forklares ved hinanden. Altså, stilheden kan ikke forklares ved bevægelsen. Undskyld, det kunne lade sig gøre. Bevægelse kan heller ikke forklares ved stilheden, men bevægelsernes udformning, den måde, vi bruger bevægelserne på, vores skabeprojekter, de kan forklares ud fra jeget, fordi de er nemlig altid et jegs kommunikation. Det er den måde, jeg kommunikerer på, ikke? Jeg kan kun fortælle jer noget, kommunikere med jer, ved at gøre det på en eller anden form for bevægelser. Med armene, med kroppen, med munden, med lyden osv., ikke? Det er den eneste måde, ved, hvis jeg ville være bumstille og identificere mig, hvis jeg kunne, med jeget stilhed. Intet vil der ske, vel? Man kan kun arbejde, opleve, kommunikere gennem bevægelser, og alle disse bevægelser, de er budskaber fra dette udefinerbare noget. Og det er også det, du antyder, det er jo det allermest spændende, det der. Hvad er det for noget, det mystiske jeg, der har denne egenskab? Det, som er hele tiden, og bliver ved med at være det samme i al evighed, som er uden for tid og rum, og som aldrig er blevet til, og aldrig kan gå under, fordi det simpelthen ikke hører til tidens og rummens dimension. Hvad er det egentlig for noget, ikke sandt? Og jeg må sige, jeg tror også, jeg har Martinus, hvad skal man sige, med i den tankegang, når jeg siger, at vi kommer aldrig til virkelig at forstå jeget, før vi får kosmisk bevidsthed. Og ligesom på en måde, altså ved selvsyn, får en form for oplevelse af det, af intuitiv vej. Ja? Ja, det fører så til en overvejelse over, jeg er død i virkeligheden. Ja. Men jeg synes trods alt, at din foredrag ligger op til min omtale af dødens tilstand, og du har sendt på det så spørgsmål der. Ja. Du sagde, at de døde sådan start er her lidt nu. Ja. Ja, nemlig. Nå. Nå, ja. Men ja. I forlængelse af det her lidt mere sådan generelt, hvad hedder det? Jeg synes også, hvad siger Martinus mere end det billede, der er på søvn? Ja.
om dødens tilstand, fordi hvad du siger der om, om det ikke bliver helt. Ja. De har jo sin på sin egen måde, så det skal ophæve døden, ikke sandt? Ja. Jo, men der skal vi der skal vi ligesom være opmærksom på, at at døden i virkeligheden absolut ikke er nogen død, vel, men at man er mere lyslevende, end man nogensinde har været, ikke? Fordi man kommer ind i en tilstandsform, hvor der er meget mere bevægelse, og det er meget lettere at fungere og skabe og kommunikere og alt muligt, ikke? Det foregår jo ved telepati, ikke sandt? Og hvor man kan skabe lyn hurtigt, som sagt, ikke sandt? Og det vil sige, at i den åndelige verden, at der har jeg et langt større rådrum, den langt større frihed over bevægelserne, i modsætning til denne her verden. Det, der er karakteristisk for den fysiske verden og vores tilstand nu, det er faktisk, at vi er i en utrolig sej verden. Det er som at slå slagsvær i sirup. Det er så tung en verden at have med at gøre, den her fysiske, ikke? Selvom vores jeg har de kvalifikationer, den har, så skal der mange mellemprocesser, der skal mange gear til, for at få lavet noget, for at lave ændringer her i den fysiske verden, ikke? Men det er jo så et led i vores udvikling. Det er godt for vores udvikling, at der er noget her, vi virkelig skal bakse med, ikke? Men modsætningen, det er altså den åndelige verden, hvor der er lyse, lette tankeenergier og stråleformenergier, og som lystrer tanken. Når man vil det, jamen, så bliver det skabt. Når man vil det, det der i samme omfang, som man kan forestille sig noget, jamen, så bliver det til på det åndelige plan, ikke sandt? Og man kan kommunikere let og ubesværet med sine omgivelser, ikke? Så det er altså en meget, meget levende, en endnu mere levende tilværelse, man er i under døden, end her i den fysiske. Men det gør ikke, det gør ikke nogen forskel for jegets vedkommende. Jeg er stadigvæk det samme, altså har den samme kvalifikation. Det arbejder bare med noget lettere materie i den åndelige verden, end i den fysiske. Ja, absolut. Nej, det gør der ikke. Det gør der ikke. Og det gør der jo ikke, fordi jeget kan ikke dø. Det er ikke lavet af noget, der kan dø. Det er... Martinus siger jo, til syvende og sidst kan du kun definere jeget som et noget, som er. Som er. Det vil sige, det man i en gammel filosofi kaldte for det værende. Ikke sandt? I modsætning til alle de ting, der bliver til og går under igen. Ikke? Det er absolut værende i tilværelsen. Ikke? Det er ligesom en dimension, der ligger ved siden af, eller ligger ned under, ligger under hele bevægelseshavet. Ikke sandt? Som vi ikke kan danne os noget direkte begreb om, fordi vores begreber, de er ligesom født i bevægelsernes verden. Vi har vores begreber fra alt det, vi kan sanse, ikke sandt? Og dem kan vi ikke bruge til noget som helst i forhold til at forstå jeget, for jeget er noget fundamentalt anderledes. Vi kan sådan set ikke komme jeget nærmere nu ind og sige, ja, det er en centrumsfornemmelse. Vi har en centrumsfornemmelse, og det interessante er, at den er der hele tiden. Den var der også i går. Den var der også, da jeg var barn, og så videre, ikke? Den er der hele tiden, ikke? Det er ligesom det nærmeste, vi kan komme det nu. Men den dag, vi får kosmisk bevidsthed, så udvides vores sanseperspektiv, og så kan vi opleve, der kan vi opleve dens eksistens meget tydeligere. Det kan de, ja. Bestemt. Helt klart, ja. Der er en hel masse andre hænder, ja. Bare i det led her. Hvordan er så, når man er i den åndelige plan? Ja. Hvordan ser vi den fysiske plan, det vi ser på det? Det er kun lige efter man har forladt den, kort tid efter man har forladt den fysiske plan, at man stadigvæk kan se og opleve de fysiske omgivelser. Så glider det bort, og så er de sanser væk, og så glider man ind på rent åndelige planer, og der kan du ikke se den fysiske verden mere. Kan du ikke? Ja? Så der ikke, man kan savne at være i det fysiske? Jo, navnligt, man dør ung, og når man har været der i mange år. Og så er det jo altså også en lykke, at man faktisk får lov til at blive født igen. Så det savn vil det også være en form for problem eller lidelse? Nej, det vil det ikke være, fordi det kommer normalt, det kommer lige så naturligt, som det gamle menneske, der er mæt af dage og synes, at nu er der altså ikke mere for mig, jeg kan opleve. Nu har jeg faktisk mest lyst til at få fred. Altså lige så naturligt, som det er at blive gammel, og hvis man ikke er bange for døden, altså ikke, og så lægge sig til at dø. Lige så naturligt vil det være på den anden side, på et tidspunkt, at trangen til at få et fysisk liv igen, den kommer først på det tidspunkt, hvor man også
af alle mulige andre grunde er moden til det. Så tingene hænger sammen. Ikke? Men det lyder lidt underligt, at vi have det så vanskeligt her, men i den anden verden, der er det så behageligt. Nej, ja, det gør det nok, men det har altså den forklaring, at man siger, Martinus siger, det er her, vi skal udvikles. Det er præcis det, den fysiske verden er til. Det er den speciale. Den skal yde modstand. Den skal være et område, hvor man ikke får tingene forærende, hvor man selv skal udvikle sin forstand og selv finde ud af, hvordan tingene hænger sammen og danse sin egen mening osv. og lave en masse fejltagelser, fordi det er gennem fejltagelser, man udvikler sig. Det er dens formål. Men når vi dør, så får vi bare et lille hvilerum, en lille pause fra det der, før vi skal i gang igen. Derfor er der forskel. Der er så mange andre, der har hånden op, jo, vi må hellere se at få dem. Jeg ved ikke rigtig, hvor jeg skal begynde, hvem der ikke har været. Flemming, du har vist ikke været. Ja. Ja. Det skal vi jo også lige runde. Vi skifter ikke køn imellem livene ifølge Martinus. Det gør vi ikke. Og det hænger igen sammen med den kontinuitet, som jeg er inde på før. Fordi, når jeg er mand, så er det ikke bare min krop, men det er også min sjæl. Jeg er maskulin i hele min måde at tænke og være på. Jeg er forhåbentlig ikke så meget mere. Det skulle nemlig helst blive slippet af efterhånden. Der sker nemlig det under udviklingen, at det maskuline i kvinderne udvikles mere og mere, og det feminine i mændene udvikles mere og mere. Og det skal komme til et balancepunkt en gang. Det er et led i at blive et rigtigt menneske, at de to ting kommer i balance. Men det er så noget, der sker gradvis, meget gradvis fra liv til liv, ikke? Så derfor kan man ikke springe fra det ene liv og være mand og have en maskulin mentalitet, være en Tarzan, og så det næste liv blive en kvinde, blive en Jane og få en feminin mentalitet. Det hænger ikke sammen. Det er diskontinuerligt, ikke? Vi bliver præcis lige så maskuline i næste liv, som vi er i dette, hvis vi ellers er det, og tilsvarende feminine, ikke? Måske med en lille ændring i den rigtige retning, ikke? Og det bliver så efterhånden mere og mere. Ja? Jamen det er der i allerhøjeste grad. Det er der i højeste grad. Og det er jo rigtigt, som du siger, der er ikke noget, der er tilfældigt. Men der skal vi så være opmærksom på, at en af de ting, der gør, at det ikke er tilfældigt, det er også vores egne ønsker. Vores egen vilje og vores egne ønsker, det er en meget vigtig faktor i det hele. Det er ikke sådan, at vi bliver styret rundt som robotter. Men det vi selv vil, det vi selv går ind for, og det vi selv ønsker, det er en af de vigtige faktorer for, hvordan det faktisk vil blive. Men der er også en anden meget vigtig faktor, og det er jo skæbneloven. Fordi man er jo også nødt til at komme til at høste det, man har sået. Og hvis det nu er sådan, at man for eksempel i slutningen af den åndelige tilværelse, hvor man er begyndt at længes efter et nyt fysisk liv, prøver at forestille sig, hvordan man godt kunne tænke sig, at det skulle være. Ja, så kunne jeg godt tænke mig, at så skulle jeg leve der, og så skulle jeg have den, så skulle jeg have den uddannelse der, og jeg vil også gerne have den mand og sådan børn, og så skulle det være sådan og sådan og sådan. Nogle ønskedrømme, ikke sandt? Men der er bare en skæbne for det menneskes vedkommende, som det har til gode, og som er nødvendigt for at det komme videre, som bevirker, at det kan ikke lade sig opfylde i det kommende liv. Der er nogle andre ting, der kommer ind og bliver prioriteret over i det der liv. Ikke? Så det, man kan sige, der er på en måde to ting, der er afgørende for, hvordan et liv vil udfolde sig. Ja, det er altså vores ønsker, og det er skæbneprincippet, og så er det selvfølgelig rent praktiske forhold. Ikke sandt? Der er selvfølgelig også nogle praktiske forhold, der skal ordnes og lægges til rette og så videre, for at noget kan lade sig gøre, ikke? Altså naturloven, ikke? Og den største faktor, altså der ligesom tager paraplyfaktoren over det hele, det er jo selve udviklingen, altså at ens udvikling, den skal gå den rigtige vej, ikke sandt? Så man hurtigst muligt når frem til det endelige stadium, hvor man får den helt store glæde af tingene, ikke? Det er det vigtigste, ikke? Der er jo ikke noget, det er jo ikke sådan, at vores ønsker og vores vilje, at der bliver lagt så stor vægt på den, at vi får lejlighed til, og man så må sige, at vi synes, at det er udvikling, og vi så med vores egen vilje får lejlighed til at køre fuldstændig skævt og ud af en helt gal bane, så når vi aldrig havner der, vel? Så meget kan vores fri vilje ikke slå igennem, vel? Men der er variationsmuligheder,
undervejs. Altså, vi kan lave ret store omveje og så videre, men det bliver lagt, erfaringerne bliver lagt til rette sådan, at vi alligevel, altså, om man så må sige, det vi selv finder tilbage og finder frem til målet. Han taler om to ting. Han taler dels om automatiske skæbnelove, og meget af det, vi kommer ud for, og det, der sker, det er simpelthen automatik. Automatiske, kosmiske, elektrokemiske love, tiltrækning og frastød, det er en automatik. Det er den ene. Og den anden del, det er en bevidst styring fra det åndelige plan. Vi er verdens genløsningsprincippet. I det, der jo er meget højt udviklede væsener, mestre på det åndelige plan, som står bag ved hovedlinjerne i udviklingen. Også samtidig direkte har indflydelse på også nogle helt konkrete ting. Altså det virkelig store, afgørende begivenheder på jorden, der er der som sige manuel betjening fra den åndelige side. Ikke? For eksempel med hensyn til, hvem der skal være, ja, tag sådan noget som, hvem skal være præsident for de største nationer her på jorden. Og det er ikke bare automatik, det er manuel styring, han har sat sig for det åndelige plan. Ikke? Så det er altså en kombination af de to ting. Ja, hvad siger du? Nej, det er rigtigt, ja. Ja, det må de så gøre igennem nogle andre, der kan det der. For ligesom der er nogen her, som har mediumistiske evner, og kan formidle til den vej, sådan er der også nogen på den anden side, der har de tilsvarende modsatte evner, og kan formidle til den side. Derfor hører man jo altid om, at under seancer, der er der en kontrolånd på den åndelige side. Og det er gennem vedkommende, at forbindelsen så sker. Ja? Meget. Der er utrolig forbindelse mellem vores skæbne i dette liv. Vores arbejde, vores ægteskab, vores uddannelse, vores problemer, ulykker, sygdomme og så videre og så videre. Der er en utrolig forbindelse til tidligere liv. Det er det. Der er mønstre, der går igen. Fordi vi er de samme personer. Det er den samme type fejl, vi bliver ved med at begå, fordi vi er, så at sige, det er de samme personer, ikke? Og, men forhåbentlig mindre og mindre. Og det tror jeg nok vil vise sig, hvis vi kunne se en række liv tilbage, så kan vi se, nå ja, denne gang, det var jo sådan set det samme, den samme dumhed, jeg lavede denne gang, men det var da heldigvis meget mindre format, end den kæmpe fadese, jeg gjorde engang i et tidligere liv. Ikke? Der er forbindelser, og der er også forbindelser med de mennesker, som vi har med at gøre. Og det kan også være en af grundene til,